Livskud Zoo har fået utallige diplomer for vores håndtering af miljøet. Og teknisk chef Kai Rauf Nielsen er først og fremmest stolt af pilerensningsanlæg på 3,6 hektar. Spildevand fra søerne, møding og kompost ender i rensningsanlæget. Her renses det i et filter, og vandet benyttes derefter til vanding af pilene. Det beskidte vand føres i et underjordisk rørsystem ned til pileanlæget. På billederne her er vi ved opsamlingstanken ved møding og kompost. Hvad sker der så i pilerensningsanlæget? Så efter vi har pumpet ud i pilerensningsanlæget, det er 12,5 km drypslange, og der kommer 80 stråler ud af hver hul i minuttet. Og så giver det sådan, at vi vander med 10 mm per gang, så tager det 24 timer, så har vi vandet de 3,6 hektar. Ja, så står vi her foran pilerensningsanlæget. Og det er vand fra søerne af, som kommer herud, og det bliver så renset ved, at pilrørene de tager al næring ud, kvælstof, kalcium og fosfor. Og så får vi jo en tilvækst her på de 3,6 hektar, som vi har. Og der er plantet der omkring 70.000 pil af forskellige arter, og det er energipil, som vi siger. Og så høster vi den hver tredje år, og den del, vi bruger til foder, det er omkring 70 tons om året, som går til foder, det er til samtlige dyr, de får det. Og resten, som vi ikke kan nå at fælde, og det skal igennem i løbet af tre år, så bliver der overskud. Og det er vi så i jorden, der har vi jo snittet en hel del, og det går så til brændsel, og det er CO2-neutralt. Og ellers tager det faktisk alt den kvælstof, det er i vores gødning. Hvilket svarer til tilladte 8.000 kubikmeter på pilearealet i sommerperioden. Og det er jo ikke så lidt. Men der er også 900 dyr i Givskud Zoo, og det man æder og drikker, skal jo nødvendigvis ud igen.